Kommunen har lige sendt opkrævninger ud på erhvervsaffaldsgebyr til alle virksomheder i kommunen. Det er fordi, man skal betale for at komme af med sit skrald. Der er dog nogen, der kan slippe for at betale. Den ene betingelse for at slippe for at betale, det er, hvis man har en virksomhed, som slet ikke har noget affald. En anden mulighed, det er, at man har en meget lille virksomhed med en omsætning på under 300.000 kr. Om året. Hvis man gerne vil søge om fritagelse, så skal man have fat i computeren, ind på kommunens hjemmeside og søge på erhvervsaffald, så bliver man guidet igennem med, hvordan man kan søge. Og vi skal have din ansøgning inden den 11. juli.